that call at 4 o'clock in the morning. Cause I'm the only one you know in the world that won't be home. Sun is blending. I stayed up again. I can find him. Er det springdækken? Nej, dækken er underlag. Fedt alligevel. Cause it screams the truth. Please don't tell me that we had that conversation. Cause I won't remember. Save your breath, cause what's the use? Night is calling. And it whispers to me softly, come and play. Hyggeligt, skat. Nu sidder jeg lige og ser springning lidt. Og det er 10 piger. Nothing can touch me. Why do I feel this party is over? Till it goes bad. Till you're trying to find the you that you want. Så blev vi færdige til hest og rytter. Yep. Fik vi en masse gode ting, Kat? Det gjorde vi. Går det lidt bit smule tungt? Det kan man godt se på mit kort. Du har en post der. Ja, det er ikke så godt. Det er i det meste. En lille smule. Ja, lidt. En lille smule. Lidt. Men vi må bare tage en lidt igen. Så. Det kan vi også godt. Så nu er det bare nede i bilen, og så er det retur. I've heard myself cry never again. Broken down in agony and just trying to find a friend. Oh. Det er vildt madbreak i Fredericia. Så ja. Det er tiltrængt mad. What en farve til en bil. Nå, jeg håber ikke, at dig, der lige er kørt forbi, du sidder med, fordi så... I ligegyldigt folk må have den farve biler, de har lyst til, men nu vil vi lige få spist færdig, og så vil vi hit mod Bandit. Ja. Hvor vi skal lave en, hvad det hedder? Et try-on haul. Fordi vi rider med alle de ting, vi har købt i dag, og så viser vi det lige en video foran andre pop. Så ses vi bare lige ud. Ikke. Ej, vi kan ikke. Prøv at klappe den her ned. Det virker. Og det virker ikke en skid. Nå, det var min. Så er vi lige landet på Fyns Land igen. Vi kom til Langeskov. Vi skulle lige udfylde noget benzin på. Det koster, hvad koster det? 15,69 eller sådan noget. Så det er faktisk ikke... Jeg tror faktisk, vi har fundet en af de billigere steder på Fyn. Men normalt det koster det jo fucking næsten 18 kroner eller sådan noget. Fuldstændig vanvittigt. Men... Det er en skræmmende tid, vi lever i. Men, ja. Det må det jo være. Det er billigere at sælge sin bil. Det er det fandme. Men nu vil vi lige få hit noget. Jeg skulle til at sige diesel. Jeg skal ikke have diesel på den bil her, så kender jeg nogen, der bliver rigtig, rigtig træt af det. Og skal du ride de der? Nemlig. Så vil jeg lige få fyldt noget på. Og ikke for kameraet. Er du klar eller hvad? Altid klar.
er lige kommet hjem fra Herning. Så sidder lige på mit værelse, og nu vil vi lige lave sådan et try-on haul. Det vil sige, at vi viser tingene, og så viser dem på ditter, lige efter vi har vist dem. Så. Skal vi starte med at vise dem? Yes. Vi har købt sådan en kæmpe af dem her, de her bøtter godbidder, som vi også købt til skat. Det skal du grunde med nu. Nå, det virker ikke. Vi har købt sådan en kæmpe bøtte godbidder, som vi også købte sidste gang, med en masse forskellige slags smage. Man kan ikke tage til Herning uden. Nej, det er super billigt, og de der elsker dem, så en 50'er gav vi for dem her. Ja. Fordi vi har alt det længere. Ja, den tror jeg, de havde fanget. Det næste, vi købte, det var de her Free Jump spore. Det er sådan nogle julespore. Står den? og dem gav vi... ikke super meget for. Normalprisen, det er næsten 600 kroner, men vi fik den på halv pris. Så må I selv lige regne ud til, hvor mange penge det er. Ja, det kan vi ikke huske. Så har jeg fået købt mig nogle nye golfhandsker, fordi at Peter har tisset på mine gamle, og og så er de gået helt i stykker indeni. Så det var på side, at jeg fik købt nogle nye, og så købte jeg dem her i grå med sorte detaljer, fordi jeg synes, de er mega fede, og jeg har aldrig haft nogen i grå. Og jeg synes, at sort var lidt kedeligt. Så det var simpelthen dem, det blev. Nå, jeg vil vise dem jo, men jeps, mega fede. Dem gav jeg, de kostede 300 kroner, 309 kroner, og så fik vi 30% rabat. Ja, det er faktisk rigtigt. Så var vi også i selve Acavallo, hvad hedder den? Det var faktisk... Boden. Ja. Sådan, ikke? Jeg tror, det var Cavalier Toscana Boden, jeg ved det ikke. Det kan I se i videoen, ja. Så det. Her købte vi sådan nogle skørter. Har de taget dem ud og vist dem? Ja, ved du hvad? Den anden vej. Ved du hvad, hvis du forklarer, hvordan så åbner jeg den her? Det er sådan nogle, jeg tror bare, det hedder bidskiver. Ja, de er sjove pille ved. Ja. Som er sådan, du putter på, så de der han ikke får gnavmærker i siden af munden, fordi det har han det lidt med at gøre. Ja, der var lige pris på. De kostede 132 kroner. Ikke på mit guld. Nej, vi skal jo ikke samle op. Og det var de eneste, de havde tilbage i brun, selvom de ser sort ud. Så. Ja, de er faktisk brun. Dem glæder vi os til at prøve. Ja. Og ja. Jeg vil lige finde dem her. Åh ja, det er dem her. Dem vil jeg huske. Så fik vi købt et par stigøjler i rose gold, og hvis man kender mig, så ved man også, at jeg elsker rose gold. Så det var mega fedt, at jeg kunne få dem, og de er bare fra Hårka, så. Der er selvfølgelig to. Ja, og det er med sikkerhed, fordi jeg har ikke nogen sikkerhedsbriller. Så nu har jeg nogle sikkerhedsbriller. Og de kostede 959 kroner fra ny, men vi fik 60% ja. På. De lå i sådan en kæmpe stak med, det ved jeg ikke, 30 kasser eller sådan noget. Og så var der den eneste kasse, den her, hvor det ikke står på nogle af siderne rundt omkring, men det står der. Og det var den eneste kasse alle sammen, der var 50% på. Resten, der var der 30. Og den eneste tilbage i Rose Gold. Ja, også det. Så det er vi glade for. Så var vi Natalie Horse Cat. Jeps. Kan du præsentere den? Ja, det er en shampoo, som man kan få lavet derinde i sådan en mega sej båd. Jeg har nogensinde været til Herning. Hvad hedder det? Hest og rytter før. Jeg har været til World Cup. Men det vidste jeg ikke, man kunne få lavet hans egen shampoo. Hvor der står bandit på. Og vi valgte den med, at det var at hans pels blev blød af den. Og at der er noget olie i. Og så valgte vi den med sådan en eksotisk lime. Både fordi så kommer han til at dufte frisk, og så tænkte jeg i hvert fald, at så gider vipsene og bierne og myggene ikke sidde på ham, når det bliver sommer, fordi den dufter godt til. Ja, den kan vi selvfølgelig ikke vise, når vi prøver på, fordi... Ja, vi kan godt vise, men I kan så ikke dufte den, jo. Nej, vi kan heller ikke lave try-on på den. Nej, fik lavet den til en brun hest, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Ja, nå. Vil du have det her først, eller er det her først? Så var vi simpelthen inde i en butik, hvor vi var så heldige at finde
Et underlag, jeg har let efter rigtig længe, det er nemlig det her fra Lemjux. Jeg tror, det hedder trøft eller et eller andet farven. Men som man nok også kan se, så er det med rose gold detaljer, og jeg kører jo lidt sådan et rose gold tema. Så det var jeg så heldig at få, og så havde de tilfældigvis lige hutten, der matcher i ditters størrelse. Så samlet så fik jeg det her til 850 kroner. Ja, og det var den eneste hut, som hun siger, der var sådan her. Ellers så havde de, det, hvor farverne, de to farver her, de var byttet om. Og så selvfølgelig det samme på underlaget, men så var det dressur. Det her, det var det eneste springunderlag, vi overhovedet kunne opdrive derinde. Ja, inden i den på farve, hele der. Messen ja. I den her. Hvad vi lige kunne se så. Det er lækkert. Det er sat med glad for. Ja, det er godt. Det var der, din hutskat. Og var det egentlig ikke det sidste? Jo, det tror jeg faktisk, det var. Så ikke andet, så var jeg ved at få en John Deere med hjem deroppe fra, fordi ja, skulle så godt lige at kigge, så jeg fik et blad med lidt maskiner og det hele. Og så, da vi var på vejen for at se på spring, der ramte vi også lige fint. Der andet også, der også, fik også lige et blad derindefra med maskiner og diverse, så I kommer højst sandsynligt nok til på om et par år, når vi kommer ud til vores eget sted og hører lidt mere om nogle af de der. Men så skal vi nok til at købe en lille form for maskine eller noget andet, så det bliver nemmere. Det bliver spændende. Nu vil vi køre ud og få lavet de der, fordi klokken den er mange efterhånden. Det er lige et par minutter over 6. Det er lige et par minutter over 6. Ja, det kan jeg selvfølgelig ikke vise, det er. Jo, det kan jeg faktisk godt. Lige et par minutter wow. over 6. Så ja, men I når nok ikke at se mere til os. Så vi vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Jeg håber, I har nydt den. Credit til Mikas, fordi han har stort set filmet hele videoen. Jeg er ikke så god til at filme i offentligheden. Det er heller ikke. Men ja, så tusind tak, fordi I har set med i den her video. Jeg håber, I vil se min næste video. Husk også Instagram. Ja, husk den Instagram. Er... Husk at like og subscribe, hvis I kan lide videoen. Tryk på klokken. Og tryk på klokken. Og lige kommentere, om I har været til Herning, og i så fald, hvad I købte ja. Til Herning. Så ja, tak fordi I så med i den her video. Moin, folks.